er fint, ladies. Der er skønne lys herinde. Vi gør det herinde. Det her, de skal filme jer, så hvis det ser godt ud herinde, så er vi kommet et godt stykke på vejen. Ikke også? Ja, så. Ja. Lige et øjeblik. Jeg henter den magiske make-up-kasse. Altså, tror du virkelig, at folk som hende, hun får det bedre ved at behandle alle vi andre, som om vi er sinker? Ja, jamen det kan selvfølgelig også være psykologi i det, fordi det kunne jo være, at hun føler sig yngre, når hun behandler alle os andre, som om vi er senile. Det lettede. Jeg tror da nu retfærdigvis, at hun bare ville... Rus, jeg kender ikke nogen, der bruger ordet retfærdigvis så meget, som du gør. Jamen, det er jeg da ked af, Nej, det skal du da ikke undskylde. Du skal ikke tage dig af mine indestængte udgydelser. Det er bare det. Efter 30 år blandt skoleelever, så bliver man lidt indebrændt. Men det er meget bedre for dig, Ruth. Du er så mild, og du er bare meget mere blid i det. Så er jeg tilbage, ladies. Hvordan har vi det? Hvad kan noget? Hvad skal det betyde? Ikke noget. Tag hende først. Jeg går ud og ruller mig en joint. Godt så. Lad os nu smide dig ned i den her lille skat, så du får det rigtig lækkert. Jeg hedder Elaine, og jeg er fra Craven Helse og Spa Center. Her er mit visitkort. Jeg har det allerede. Skønno. Det, jeg skal lave til tv-skærmen, er en lille smule basic T-zone og basic A-zone. Har du nogensinde fået lavet det før? Nej. Og du vil elske det. Var det jo hende? Var det ikke Chris, jeres forkvinde, der fortalte mig, at jeg vil gerne gøre det. Men du vil ikke. Så alligevel ombestemte du dig pludselig i sidste øjeblik. Ikke også? Pludselig var selvtilliden der. Det er bare så skønt, når det sker. Ikke også? Jeg siger dig, masser af kvinder får det sådan, når de har fået vores saltbad for Dødehavet. De får sådan en indre følelse af, ikke også? Til at gøre noget. Sikkert. Helt sikkert. Selvom jeg tror, at for mit vedkommende handlede det mere om at finde dine trusser i handskerummet på min Eddies Bentley. For der lå de, sådan nogle små røde nogen. Ja, det kan ikke have overrasket, hvis du ikke har opdaget, at du ikke havde dem på. De kan ikke have varmet meget. Og der lå det her visitkort også. Ja, må være faldet ud af tasken under tumulten. Og så var det, at jeg tænkte, måske det ville min Eddie ville se mig i et andet lys, hvis jeg deltog i den kalender. Fejltagelse, viste sig. Det jeg kan forstå, det er, at en kvinde, der smider tøjet i en kalender, er en billig dulle, mens en, der tager det af på en parkeringsplads, er alle tiders kammerat. Men hallo? Hvad jeg har forstået er, at Eddie Reynolds ikke ser skønheden, når den står lige foran ham. Og ved du, hvordan jeg fandt ud af det, lille skat? For det gjorde den. Og nu, retfærdigvis, skød af helvedes tilbage til ham. Ikke også? Jeg gjorde det!